Jeg skal få sat et hegn op i dag. Har jeg lavet live? Jeg tænkte, det kunne være meget underholdende at se mig prøve at være handyman. Jeg har startet lidt, og det gik ikke særlig godt. Og jeg har faktisk sat hegn op rundt om hele haven her, men det er lang tid siden. Vi skal have sat op det sidste, så Viggo han er blevet for stor, så han kan hoppe over, eller ikke over hegnet, men over det træsten her. Så ja, nu følger I bare med. Så kan det være, at jeg lige kommer over og får nogle fif. Det er jo fordi, jeg er handyman. Super. Jeg tror, vi er nødt til at køre dobbeltlag. Skide godt. Jeg tror bare, vi lader være med det der dobbeltlag. Jeg skal passe på, for vi kunne holde en lort herude. Så jeg ikke træder på det. Ej, det var... det var det. Jeg har fucking hegn, mand. Jeg kan sidde fast i det. Det her, det kommer aldrig til at gå godt. Altså, hvad fanden er det for noget, det her? Og så kan den køre ind der. Ej, du hænger. For helvede. Jeg hænger hele tiden fast i det lort. Min jakke kommer hele tiden til at hænge fast i det. Forpulet det lort. Op der. Og så den der. For helvede, mit knæ. Så nu bliver live. Nu bliver live fandme glad for at hænge det lort op. Eller min undskyldning indtil videre har været, hvorfor jeg ikke har gjort det. Det er jo fordi, at jorden har været hård. På grund af, det har været frost. Der er det ikke mere. Så det kan jeg ikke. Sådan der. Super. Kæft, mand. Det her det kommer til at være Fort Knox for Viggo. Han kommer ikke til at kunne komme ud herfra. Og man så vil flygte. Så skal jeg så ringe til Gex en dag på landet. Sådan der, super. Fordi jeg ikke har en muggert. Jeg er ikke lige typen, der ligger inde med en muggert. Jeg har den her. Er det ikke en muggert egentlig? Jeg skulle have en rubberhammer. Det er sgu ikke en muggert. Plastikken, den suger bare af. Eller gummien. Skal den bare lige lidt lækker? I kan bare kalde mig bygge en bob for nu af. Røg tjenden lige hurtigt, eller hvad? Jeg håber fandme ikke, at jeg ramte netværkskablet. Det kunne være rimelig nede, hvis nettet lige gik der. Det ser pisse godt ud. Super. De skal lige cuttes lidt. Så skal de der dutter lige hakkes ned. Jeg har ikke noget cut med. Så det bliver en anden dag. Det er også derfor dem derovre, de er lidt lange. Men vi skal have de der dutter ned. Hvorfor sætter du hegn op? Det er for at holde alle indbrudstyvene ude. Så de ikke kan komme ind. Ej, det er så Viggo, han ikke løber sin vej. Når han ikke får mad. Så må lige dut. Sæt den der. Okay, han kunne faktisk godt løbe under her, hvis han havde lyst til det. Men han kan ikke komme over stenene, det er altid noget. Det siger vi ikke til Louise. Hyg, man kan app, kan han klare det? Yep, han kap. Han kan bare bygge det kap, kap, kap. Kap, han kan bygge det kap, kap han. Jeg gider fandme ikke at hamre over min finger, mand. Og du har bakket den skævt. Gud, har jeg røvet af. Der er ikke noget, der er skævt her. Se, der er ikke et øje tørt der. Er det ikke flot? Sådan. Jamen, det er spændende, skal jeg. Men der kan godt hoppe op til det her. Det er ikke så stabilt. Jeg kan jo ikke gøre for hegnet. Det er jo hegnet, der er slatten. Vi skal vente, der kommer hunden forbi. Han kan jo ikke hoppe. Når han hopper op af det her, så sidder hans poter fast, og så skriger han. Så skriger han. Og så kan vi høre, hvad han kan. Nå, men så kan jeg komme og lægge mig igen. Hvis Viggo han hopper igennem det hul, I går. Ej, Jytte er ude. Kan du komme ind igen, lille Jytte-mus? Ja, det er godt. Jeg var lige bange for, at vi vidste Jytte. Hold da op, hvor du bare har handy, fyre. Tusind tak. Skal han pølse? Nej, Viggo. Viggo. Du skal ikke æde den pølse. Om jeg selv er tilfreds, så for helvede. Se, han hopper ikke over. Det gør det svært ikke, Bjørn. Nej, så tisser han bare. Der mærker han lige territorium i stedet. Ej, må du sej, Viggo, du kan løfte benet. Kan vi prøve at hoppe over hegnet, og så se... Jeg kan jo ikke engang selv hoppe over, så brækker jeg et ben eller sådan noget. Kan den godt hoppe? Det ved jeg ikke. Nej, den kan det blive, Rasmus. Den kan ikke noget.
Jo, Viggo, du kan godt. Hvis han bare løber nu, så skriger jeg, og det var bare ud over hegnet. Og tisse vil lige stå. Kan det gå fast? Kan det gå fast? Se, han kommer ikke over det hegnet.